Farø er også et af de steder, man normalt forbinder med udkantsdanmark, hvor folk flytter fra, og man da selv ikke kan drive virksomhed, eller hvad? Faktisk findes der en opfinder og iværksætter her på Skarø, som sammen med sin kone har trodset den lille øs begrænsninger og startet et firma, der producerer fødevarer med lokale og også indimellem ret specielle ingredienser. De fleste danskere er nok lidt kede af for meget tang langs kysterne. Idémanden Martin Jørgensen har det helt anderledes. Han ikke bare siger, at man kan spise tangen. Han blander den i is. Hej Martin. Hvad kommer du med det her? Jamen, nu har jeg jo lige været nede på stranden og hentet et frisk tang her, og det er altså blæretang. Ja. Kan du bruge det til din is? Ja, prøv at se det. Ja, det kunne vi godt, men vi høster det altså på den tidspunkt. Martin bruger blæretang, men den bliver høstet i juni måned, hvor der ikke kommer så mange snegle og så meget snaps med. Og han bruger sukkertang, både fra Skarø og Island. Det kan bruge i én is. Ja. Ellers så bruger vi med slanger. Som er en sukkertang. Det er uden for området. Ja, det er en lokal skarvetang. Sukkertang. Mm. Det er ikke så salt. Jeg er overrasket godt. Fidusen er også, at så kan vi bruge noget vores is, fordi vi ønsker ikke, at der skal rigtig meget salt. Men vi vil gerne have noget sukkerhus. Og der er 30% sukker i stedet her. Altså, det lyder jo som om, det bliver lidt anderledes end så skal smage senere, men du har lovet at vise mig, hvordan man gør. Ja. Måske i virkeligheden så er det bedst, at man kan vise, at der er en anden specialist på at lave is. Martins kone Britta er en passioneret isspiser, og det er hende, der etablerede isfabrikken. De går tydeligvis begge to op i at fremstille isen, der både skal være sund og smage godt. Isen smager også til med den søde saft og de 36 naboers birketræer, som samtidig tilføjer isen sukker. Og nu har jeg vist også snart fortjent at smage på den her tangis. Men hvordan fik du ideen til at lave is med tang? Det var for at lave is til sundhedssektoren med omega 3. Og i stedet for at købe det som tilskud, så synes vi, det var mere spændende at købe det til. Omega 3 fedtsyre findes blandt andet i fisk, fordi tang indgår i havets fødekæde. Og tang altså der omega-3-fedtsyre. Meget tyder på, at omega-3 kan sænke blodtrykket og forebygge blodpropper. Og mange spiser det som piller. Men Martins idé er, at når man har de gode egenskaber ved omega-3 bedre. Og at langtidsindlagte hospitalspatienter